Hej, mit navn er Kasper Blom, og jeg er en ung iværksætter på 20 år, der driver blandt andet billiggolfbold.dk, iCovers.dk og Dealfighter.dk. I marts måned var jeg rundt på 30 skoler med min mission om at få mere iværksætteri på skoleskemaet. Jeg snakkede for mere end 10.000 elever, og rigtig mange af dem har skrevet til mig efterfølgende. Det, som jeg var rigtig interesseret i at finde ud af, det var, hvorfor er der ikke flere af de unge, der bliver til iværksættere? De har kompetencerne, de har viden, og de har energien. Men det, som stopper langt de fleste af dem, det er fordomme for iværksættere. Her vil jeg nu lige fortælle om de hyppigste fordomme til, hvorfor der ikke kommer flere iværksættere i den danske folkeskole og handelsskole. Den første fordom, som vi hørte rigtig meget, det var det her med, at de unge troede, at de skulle ud og opfinde den dybe tallerken. Man har det fag i skolerne, som hedder innovation, som handler om at innovere og opfinde nye produkter. I min verden, der er det bare ikke det samme som at være iværksætter, som at blive Ole Opfinder. Det lærer de bare i skolen, at de skal altså ud at være Ole Opfinder for at blive iværksættere. Så de skal ud og opfinde en kur mod malaria eller en eller anden vild ting for at blive iværksættere. Vores budskab, da vi var ude på skolerne, det var lidt det her med, at det behøver man altså ikke. Man kan sagtens tage noget, der allerede eksisterer, lave en anden vinkel på det, eller bare gøre det en lille smule bedre, og så stadig blive iværksætter. Du behøver ikke opfinde den dybe tallerken. Den næste fordom, som jeg hørte rigtig meget ude på skolerne, det var det her med, at de vidste ikke, at man egentlig kunne blive iværksætter, lige så vel som man kunne blive sygeplejerske eller håndværker. De havde en eller anden opfattelse af, at det krævede meget mere at blive iværksætter. Jeg tror, at det handler om nogle helt psykiske ting, som primært eksisterer hos lærerne. Der er rigtig mange af lærerne, der havde en tilgang til det, at ja, du kan godt blive iværksætter, men husk nu lige at have noget at falde tilbage på. Hvis Danmark gerne vil blive et iværksættersamfund, så nytter det altså ikke noget, at vi uddanner folk til, at alle skal have noget at falde tilbage på. Der sker intet ved, at man tager 2 år efter sin HX eller gymnasielle uddannelse og bare stormer ud af som iværksætter. Så kan man altid uddanne sig bagefter, hvis det nu skulle gå galt. Men rigtig mange af tilfældene, der tror jeg på, at det vil lykkes for dem, fordi de har energien, de har kompetencerne til det, så det kan sagtens lade sig gøre. Så det handler om, at lærerne og skolevejlederne, dem der fortæller folk, hvad de skal gøre, og hvilken vej de skal gå, at de skal også være åbne for, at iværksætteri, det er altså en vej, man kan gå, lige så vel som man kan blive sygeplejerske, eller håndværker, eller revisor. Mange de har også den her fordom med, at iværksættere det er en slags superhelte, at det nærmest kræver superkræfter at blive den her iværksætter. De læser om, at de helt store iværksættere, der har fået mega meget succes, at de har arbejdet 19 timer i døgnet. Det behøver man altså ikke, når man starter op som iværksætter. Man kan bare prøve det af, teste om det er noget for en. Man kan gøre det ved siden af, man kan gøre det som fritid. Stop med at se fjernsyn 10 timer om dagen, skal det ned til 6 timer, så har du 4 timer, hvor du kan være iværksætter. Så kan du se, om det er noget for dig. Se, om dit produkt det kan blive en succes. Det behøver slet ikke være så svært. Der var rigtig mange ude på skolerne, som gjorde det meget sværere, end det virkelig var. Derudover, så er det altså ikke nogen kæmpe fiasko at vise, hvis man har fejlet. Det kan der være 1000 andre grunde til. Og man skal bare droppe den der jantelov med, at det er pinligt at fejle. Sådan er det ikke. Det er pinligt, hvis du laver samme fejl 10 gange i træk, men hvis du går ud, prøver at være iværksætter, så viser det, at du har haft modet til at gøre det, du har gjort noget ved det, du har haft energien til det, og på rigtig mange arbejdsgivere, for rigtig mange arbejdsgivere, så ser det pissegodt ud på CV'et, at du har givet det et forsøg, og du har kæmpet for noget, du gerne vil opnå. Så kære Danmark, drop alle de her fordomme omkring iværksættere og bare kom derud af. Lad os få skabt nogle flere iværksættere helt ned på skoleniveau, fordi jeg tror, det er her, at de skal startes. Det er her, interessen skal fanges, så de langsomt kan komme i gang. Der kommer flere og flere unge iværksættere, og det er super fedt at se, men jeg tror på, at potentialet er meget større. Drop alle fordommene. Lad os få skabt de her vækstvirksomheder, fordi det har Danmark virkelig brug for.